Yes. Nå, lige tænde noget lys. Lige kom hjem fra arbejde her for et par timer siden. Jeg arbejder i Randers ved Auto A. Og min Tesla, den har batteripakken med en 60'er. 60 kW batteri, og når jeg kører 150 km i timen, så på autopiloten, eller jeg sætter den til 150, og så følger den trafikken, og så blinker jeg bare alt efter, hvad den skal frem og tilbage. Det vil sige, jeg lander her med 0, og i dag der kørte jeg lidt stærkere, eller hvad skal man sige, trafikken var ikke så voldsom på motorvejen fra Kløbløv til Sønderborg, det vil sige, så kører den den hastighed, jeg beder den om, og det holder den så. Og det vil så sige, at jeg lander her, hvor jeg kunne se, da jeg var ude ved Vester Sottrup, det er cirka 10 km før Sønderborg, der viste den, vi lander med en minus 2%. Og så når jeg kommer hjem, så har mit Aeon stik, jeg sætter til. Men så på grund af, at jeg har kørt så stærk, og batteriet er varm, så for at skåne batteriet, så sætter jeg den til at time, at den for eksempel starter kl. 12 i nat med at lade. Men nu er jeg lige spændt på at se, hvor langt den er gået ned, fordi da jeg begyndte at bakke ind i garagen, der viste den, at batteriet det var i lav tilstand, så den vi begyndte at slukke ned for aircondition og sådan noget. Og nu har den cirka stået i nogle timer. Så nu er jeg spændt på at se, hvordan den reagerer, når den har fået lov til at stå. Jeg tror, batteriet er rigtig langt nede på den. Så det bliver spændende. Prøv lige at se, hvad den siger til det. Den reagerer. Strømmen er først sat til at starte kl. 12. Nå, jeg kan se, at den er helt død. Der sker ikke noget. Den er kørt tør for strøm. Jeg kunne vide, hvad man så gør. I tilfælde af, nu starter den lidt op, kan jeg se. Nu skete der et eller andet der. Jeg skriver den her. Okay. Det kunne være, at jeg skulle sætte den til at lade. Det kan man selvfølgelig gøre via sin app. Men ellers så slår jeg det her fra. Og så kan jeg høre, min lader den tænder. Og så begynder den at køre op nu her i charging. Nu kører den op i det maksimale, jeg kan lade med. Det er 11 kW. Tre gange 16 ampere med tre faser til. Er det ikke sådan, det hedder? Nu har jeg sat den til, fordi jeg vil afbalancere batteriet. Nu har jeg sat den til at lade 100% op. Jeg ved ikke, om man kan se det på displayet, men den er sat til at skulle lade 100%. Og det er simpelthen valgt, fordi så lader jeg den stille og roligt lade op i løbet af natten, og så bliver den ordentligt afbalanceret, fordi nu er den kørt helt tom. Og det skal den en gang imellem. Så får den lov til at køre her. Vi kan lige se, når den begynder at
har kørt en smule på. Det var nok ikke så længe før den begyndte at vise et eller andet. Men det er som sagt, hvis man har kørt på en superlader, så Teslas egen superlader, så kan jeg cirka lade med 100 kilowatt. Og det er fordi batteriet er ikke større end det er, så jeg kan ikke lade med mere kraft end det. Det er jeg aldrig kunnet. Det er tredje gang, jeg prøver at køre den helt ned. Nu skal jeg den her op i displayet. Overheat protection. Ja. Sådan. Godt. Fedt. Så får man prøvet det også jo. Og disse der, de er min garage. Men nu lader jeg den stå og lade. Og så prøver vi at kigge på det. Jeg kan se, der er indtil nu, der er 6 timer og 45 minutter, så er den ladet til 100%. Og det tror jeg, det er fornuftigt nok at gøre. Gang med. Yes. Okay. Vi filmer om lidt igen.